Og jeg taler nu med Helle. Helle, hvad har du med det her at gøre? Jamen, jeg er arrangør i at starte Ugerløs Helsemesse op. Hvad er en helsemesse egentlig for noget? Jamen, det er jo, at vi kan komme i bund med os selv, og vi kan blive lidt sundere og med livsstil. Og Helle, jeg spørger dig, nu ser jeg en masse ting, og nu er jeg selv dybt skeptisk og alt, hvad der er noget, man kun kan tro på, ikke kan bevise. Hvordan kan man ikke bevise, at det her hjælper? Hvis jeg nu får udleveret nogle kugler, og de siger, at det her det skal hjælpe på mit helbred, eller du siger, at du kan læse min hånd, hvordan kan jeg så vide, om det er fup eller fakta? Man skal være åben for at komme ind og prøve nogle af de her ting. Så længe man er åben, jamen, så mærker man også effekten på det. Ja. Det vil sige, at hvis man ikke er åben, så hjælper det ikke noget af det her? Så hjælper det ikke, nej. Man skal være åben for at kunne prøve de forskellige ting. Og så længe man har et åbent sind, jamen, så kan man også kunne mærke de forskellige ting, man nu går hen og prøver. Helle, hvordan har du rodet dig ind i det her, hvis du forstår mig? Jamen, jeg har været inden for den her, kan man sige, branche i en snart små 10 år, hvor jeg startede selv at sælge magnetsmykker. Og så har jeg jo gået lidt videre, og så vil jeg prøve at starte op med en helsemesse i stedet for. Ja. Og må jeg spørge, magnetstykker, det er noget, jeg ved som fysiker, det er noget, der tiltrækker jern. Hvordan kan det helbrede sådan nogle magnetstykker? Kan jeg sige, vi kan ikke blive helbredt. Det kan lindre på vores skavanker, hvad vi nu kommer med, eller render med, og så altså, vi kan aldrig blive helbredt. Nej. Det kan vi aldrig blive, hvad det end er, kan man sige. Men det kan lindre på mange af vores ting. Du går altså ikke ind og erstatter lægen? Nej, det kan jeg ikke. Hvor har du lært sådan noget med magnetstykker kan lindre for smerter? Jamen, der har jeg jo været sammen med mange af mine kollegaer, hvor der er blevet prøvet på magneter. Magneterne er jo blevet prøvet på mange kunder, kan vi sige. Og så har vi jo hørt fra vores kunder tilbagevirkning, at det har haft en virkning. Men når nu du siger, at sådan nogle magnetstykker hjælper, ja, mod smerter, tror du så, det har noget at gøre med, at folk tror på det, eller tror du virkelig, at de på en eller anden måde gør noget fysisk, hvis du forstår? Nej, det er der, man mærker det på sin krop. Jeg har haft en hund, og så siger jeg, en hund, den kan ikke mærke, der har jeg kunne se, at den har haft en virkning. Ja, du har så lavet en slags A-B-test, hvis man skal sige på den der måde. Ja, der har jeg jo set, fordi jeg siger, en ting er, at jeg tror på det, og kan man sige ikke tror, men har haft mærket en virkning, men jeg har også kunne gjort det på min hund, ja, og der har jeg kunne se en virkning. Ja. Er du selv udstiller? Ja, jeg er så. Og så står du og ryger her? Ja, jeg gør. Man skal være motiveret for at holde op med ens laster, så er det jo lige meget, om det er at tabe sig eller at ryge. Men skal du have eller folk til at holde op med at ryge? Nej, det skal jeg ikke, men også man kan holde op med at ryge ved hjælp af de her eteriske olier. Det lyder godt. Det ja. Ja, det skal jeg da prøve at spørge. Må jeg gerne spørge dig om ting? Jeg fik sådan en pakke her fra jer til min 60-års fødselsdag, og ja, jeg sagde tak for det, ikke? Ja. Altid. Men jeg anede ikke, hvad jeg skulle bruge det til. Det her, det hedder Spraceballs. Hvad? Kører du rundt i hånden, så afstresser sættet her. Når du har siddet med dem, ikke? Ja. Så har du lyden. Ja, lyden, ja. Nå, det er det, vi skal. Så fik jeg opklaret min serie. Ja. Må man spørge alle fjerne, hvad skal de til? Hvad siger du? Alle de fire, hvad har brugt du dem til? Det er en drømmefanger, den her. Og hvad er det? Det er, den fanger alle de drømme. Altså, man hænger den over sengen, så fanger den alle ens drømme. Må jeg spørge, nu kan man tro, man kan også tro på, hvad herre, man kan også tro på det her. Ja, hvordan kan du overbevise mig? Hvordan? Det kan jeg ikke. Hvis du ikke tror på det, så tror du ikke på det. Ja. Ikke? Men altså, det er simpelthen, at folk, de bruger den til. Og så hvis du har mareridt, onde drømme, så skal man huske at ryste den. Således at det forsvinder ud af drømmefangeren. Man kun beholder de gode drømme inde i drømmefangeren. Således at man har de gode drømme altid.
når du ligger og sover. Det er det, man bruger drømmefanger til. Hvor har du fået den idé? Den har jeg ikke fået. Det er indianerne, der har fundet den idé. Ja. Så. Og bruger dem. Yep. Og nu skal vi vide lidt om healing. Over for mig har jeg Lotte Schølin. Lotte, hvad er healing for noget? Jamen healing er et energiarbejde. Det er et redskab til at gå ind og arbejde med de ubalancer, som ligger i alle mennesker. Vi har alle sammen desværre nogle ubalancer. Og det man bruger, det er, at man bruger energien til blandt andet at komme ind og arbejde. Jeg ser mig selv lidt som et telefonrør, hvor at lyden kommer ind fra oven, og energien kommer ud af mine hænder. Healing, det kan være både med berøring, og det kan også være uden berøring. Man kan lave en fjernhealing, man kan lave en mental healing, og der er man slet ikke i berøring med sin klient. Nå. Men kan alle lære healing? Jeg har set, du har to elever herovre. Ja. Altså alle kan i teorien lære healing. Nogle er mere disponeret for det end andre. Og det er sådan, at jeg har en samtale med de elever, som gerne vil på uddannelse. Og der går vi sådan ligesom ind og snakker om, hvad er det også, de gerne vil bruge det til. Fordi at healing, det er ikke bare noget, man gør for sjov. Der skal være lidt mening med det. Nu vil jeg sige til dig, at jeg er ikke særlig troende hverken på Vor Herre. Der er noget, som jeg ikke kan bevise. Jeg er udpræget matematiker. Men jeg udfører noget meget mærkeligt noget. For nogle år siden var jeg på en filmhøjskole i Ebeltoft, og var temmelig stresset og har fået nogle infiltrationer. Og så var der en dame, der sagde til mig, ved du hvad, jeg skal nok hele din aura, der er huller i den. Ja. Og jeg troede ikke en dyt på det. Nej. Men hun holdt hånden hen over mit hoved, cirka 10 cm, der blev varmt. Ja. Og bagefter, så var min hovedpine, eller meget kraftig hovedpine, forsvundet. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Fordi jeg er ikke selv troende, der er ingen, der kan bilde mig noget i. Nej. Men healing har ikke noget med religion at gøre. Healing har faktisk noget at gøre med, det du mærker, det skal du tro. Og du hedder? Jeg hedder Merete. Merete, hvorfor er du her i dag? Jamen, det er ren og skær nysgerrighed. Og ikke andet. Du vil ikke, tror du på det? Ja, det gør jeg. Ja. Man kan jo ikke bevise det. Nej, det er rigtigt. Så det er kun troen, der kan gøre det. Nej, der skal også være rigtigt. Har du selv oplevet noget positivt med alternativ behandling? Ja, det har jeg. For, må jeg spørge om hvad? Jeg har fået forklaret nogle forskellige ting i mit liv. Ja. Tak skal du have. Jamen, velkommen. Klassisk.